Sekundløjtnant og løjtnant. Så er vi på den igen. Endnu en omgang. Ulven kommer. Jeg tænkte nok, det kun var en øvelse. Vi har modtaget efterretninger om natlige lastninger af krigsmateriel fra havnen i Kiel. Og så er der blevet observeret et tog, fyldt med tropper, på vej nordpå mod grænsen. Det tegner ikke godt. Generalstaben deler deres bekymring. Sejl Orlov er inddraget indtil videre. De har endda sendt en motorcykeldeling herned, som vi skal være støtte til. Anført af en sergeant Bundgaard. Sergeant 225 med følge melder sig. De kommer for sent. Det er pinligt 225. Stil kufferten, overhent våben, indgå i skydeøvelsen. Ja. De tager med ind i der. Giv dem køkkentjeneste resten af ugen. Modtaget, herr løjtnant. Køkkentjeneste i en uge. Udmærket. 221, afgiv et skud. Godt skud. 212, afgiv et skud. Forsøg igen. 212, tag dem sammen. Det er ikke sjovt, vi er herude. Jeg vil have, sergeant. Vi er snart det, vi var mest bange for. Lasten eller tyskerne. Jeg kan da ikke ramme noget, hvis I hele tiden griner af mig. Du rammer et navn alligevel, jo. Ro på skydelinjen. Ønsker sekundløjtnanten noget at drikke? Kaffe, tak. Konjak. Hvis de spørger mig, så er tyskerne på vej mod Norge. De er interesserede i de norske farvande. Danmark har ingen strategisk betydning for dem. Men nu har vores naboer sydpå ikke ligefrem været forudsigelige den seneste tid. Tak. De var ved at udmattet. Hvornår stod de op? Kl. 3. Jeg forsøgte at snige mig ud, men han selvfølgelig med at vække hele hjemmet. Nu gjorde det vel ikke deres hustru unødigt bekymret? Jeg sagde ikke noget. Men min hustru kender mig for godt. Og det er ikke første gang, at tyskerne rumsterer ved grænsen, uden at der er sket noget. Lad os nu se. Vi afslutter skydeøvelsen. Aflad! Gevær! Næste øvelse foregår op ved cyklerne. Op til cyklerne. Afgang. Ja. Morgen, Gram. Hvad siger du? Tak, tak. Er du blevet bedre til at ramme noget? Hurtigt op til cyklerne. Klar, sergeant. Udmærket. Første øvelse. Skift af fordæk. 2 minutter. Iværksæt. Har du dem? Ja. Hjælp lige. Kom her. Lige ved. Det går hurtigere end det der. Kom her. Hold den her. Jeg får sat det hjul på igen. Hold fast. Op med det. Det er nu for skruet de møtrikker i. Klar, sergeant. Klar, sergeant. Tak for det. Løjtnant. Gør det igen. Og den her gang skal det gøres under 1,5 minut. Under 1,5 minut. Jeg vil have sekundløjtnant. Udmærket. Vi gør det igen. Den gang på 1,5 minut. Sæt i gang. Hvad venter I på? Og så lad os. Hurtigere. Det bliver sagt 1,5 minut. Giv mig den med som det er. Han må have drukket af en natpot. Ja, den ligger nede i låget. Nu holder du fast i den her. Klar, Koldinger. Skal du med af det brød der? Ja, Justesen. Det skal jeg. Er der plads til mere, Justesen? Ja, tag den nu roligt. Du skal ikke rulle hjem.